Funny bunny. Funny bunny. Funny bunny. Funny bunny. Jeg har glemt, hvor mange der Vi kan se den på film bagefter. Funny Funny bunny. bunny. 4. Funny bunny. Funny bunny. Funny bunny. Nu er jeg jo gået på 3. Funny bunny. Funny bunny. 6. Funny bunny. Funny bunny. Hvor mange er vi oppe på? Det kan jeg ikke sige, vel? Funny bunny. Funny bunny. Over. Funny bunny. Funny bunny. Man kan søge det. Ej, nej, det var helt vildt. Andreas, lad mig være at bruge alle skumfiduserne. Han er ved at kaste op. Ej, hvad var det? Hvor det ikke? Han får i historien. Hvordan? Det der med at komme ned i kredsen, når man får sin hvordan kan man ja, men altså, du får dem ned i halsen, når du har den helt i munden. Andreas, prøv at stikke en op i næsebordet. Ej, det er rigtigt. Nej, vi kan se det. Nå. Hvor mange fik du? Dem, som man efter ved, kaste dem op. Jeg kunne bare se, de lå nede i kummen. Kan du spise? Ej, nu ligner det godt. Jeg forstår hvad er rekord? Det er ikke lige om lidt, at Jeg tror, Andreas han har slået sin egen rekord nu. nej, det går galt. Husk at sige funny bunny egentlig. Du skal huske at sige funny bunny. Ikke få flere ind, men. Ej, nej. Har du virkelig ikke kvalme endnu? Hey, Christian løfter. Sam. Sam, du løfter. Ej. Lige om lidt, så ligger der bare sådan en stol, der er nu på bordet. Jeg klat ned i posen, med. Ej, snart taget i. Hvad er det, de har kostet de der skumfiduser? 40 kroner cirka. Nej, nu får jeg det. Ja. Jeg får det ned i halsen. Han er bare Tag dem ud. Tag dem ud. Du har en pose der, hvis du skal, så har du en pose. Her. Eller har du taget... Nå, okay. Hvor mange er der? Nej, det er ikke så. Vi tæller... Ej, det
Så skal der tælles.